Finanstilsynet advarer nu mod den digitale møntenhed Bitcoin. Bitcoins, der kun eksisterer digitalt, har på det seneste vagt opsigt, blandt andet fordi Kinas centralbank har forbudt landets banker at tage imod den virtuelle valuta. Dermed kan kinesere ikke længere veksle deres penge til bitcoins. Indtil nu har danske myndigheder og banker afventet at komme med deres vurdering af den digitale mønt, men nu advarer Finanstilsynet altså mod bitcoin. Bitcoin kan være farlig på flere områder. For det første kan værdien svinger op og ned rigtig hurtigt, og det vil sige, at princippet kan fuldstændig komme til at tabe sin værdi. Der er ingen garanti for, at man også fremover vil kunne bruge det her som betalingsmiddel, for der ligger ikke nogen centralbank, som ligesom bakker den her valuta op. Og så er der stor risiko for, det her kan vi se fra udlandet, der er eksempler på, at nogen hacker sig ind på en elektroniske pung, og simpelthen, skal vi sige, direkte stjæler ens virtuelle valuta. Og prisen for en bitcoin har taget nogle gevaldige op- og nedture på det seneste. Lad os lige se, hvordan det er gået. Den 1. november lå prisen for en bitcoin på lidt over $200. For 14 dage siden lå bitcoinen på mere end $1,200, altså omkring 6.000 kroner for én bitcoin. I går var den så faldet til omkring det halve, og her ligger den så også i dag. På cocktailbaren The Jane i København indførte de bitcoinbetaling i november, men hverken de store udsving i den digitale møntenhed eller advarslen fra Finanstilsynet får ejeren til at ryste på hånden. Når man holder bitcoins, er det selvfølgelig en risiko, og det, at der er kursudsving, gør, at folk måske er mindre tilbøjelige til at anvende det som et dagligdags betalingsmiddel. Men bitcoins er jo altså i sin vorden, og derfor vil der være den slags udsving, indtil det bliver rigtig, rigtig populært.